Det her er genanvendelse. Genanvendelse i verdensklasse. Hver gang en forbruger afleverer en tom, pantet dåse, er der næsten råstoffer nok til at producere en helt ny dåse af de brugte materialer. Og det betyder så, at vi ikke behøver at udvinde nye råstoffer fra naturen. På samme måde bliver brugte, pantede plast- og glasflasker til nye eller til andre emballager til fødevarer. Det er genanvendelse på meget højt niveau. Og den bedste form for genanvendelse af flasker og dåser, når vi vil passe på ressourcer, klima og miljø. Dansk Retursystem samler tomme engangsflasker og dåser ind i hele Danmark, udbetaler pant, sorterer emballagerne og sælger dem til virksomheder med speciale i at genanvende materialer i høj kvalitet. At genanvende i høj kvalitet vil blandt andet sige, at materialerne genanvendes på samme niveau. Det betyder, at alle de brugte flasker og dåser, som Dansk Retursystem sender videre til genanvendelse, enten bliver til nye flasker og dåser eller til andre fødevareemballager. Brugte dåser og flasker bliver altså ikke til f.eks. fleecetrøjer eller cykler. Dansk Retursystem sørger netop for, at glas, plast og aluminium genanvendes til nye flasker og dåser, og det sker i et lukket kredsløb, hvor materialerne i princippet bliver genanvendt uendeligt. Og det giver god mening, for jo mere brugt glas, aluminium og plast vi genanvender til nye dåser og flasker, jo mindre skal vi udvinde jomfruelige råstoffer fra naturen. Når man producerer fødevareemballager, er kvalitetskravene nemlig så skrabe, at emballagerne enten skal fremstilles af jomfruelige råstoffer eller af materialer på højeste genanvendelsesniveau for fødevareemballager. De materialer, som Dansk Retursystem sender videre, lever i høj grad op til kvalitetskravene. Så ved at sende de brugte materialer i kredsløb i closed loop på samme kvalitetsniveau, arbejder Dansk Retursystem efter principperne for cirkulær økonomi, hvor der ikke er noget spild, og hvor forbrug og produktion skal være bæredygtigt, både miljømæssigt og kommercielt. Genanvendelse af materialer, der skal benyttes til fødevarer, kræver selvfølgelig, at materialerne holder en meget høj kvalitet i hele genanvendelsesprocessen. Lige fra supermarkedets flaskerum til Dansk Retursystems fabrikker, og videre til de oparbejdere, der aftager glas, og de mere end 200 baller brugt aluminium og plast, som Dansk Retursystem producerer hver dag. Efter indsamling sorterer Dansk Retursystem flasker og dåser så rent som muligt, altså ingen plast i aluminiumen og ingen aluminium i plasten. Dansk Retursystem tester løbende produkterne, så aluminiumen for eksempel kun indeholder den tilladte mængde fugt, og så der i øvrigt ikke er urenheder i materialerne. Plast, aluminium og glas sælges på kontrakt til oparbejdere, der er specialister i genanvendelse til nye fødevareemballager. Og Dansk Retursystem sørger desuden for, at oparbejdernes produktkvalitet tjekkes løbende. På den måde arbejder Dansk Retursystem på alle niveauer for den højst mulige kvalitet i genanvendelsen, så vi bruger så få nye råstoffer som muligt til nye flasker og dåser. Alt sammen for at skåne miljø og klima og værne om jordens ressourcer.